lytter til Københavns Universitets seneste forsøg på at forklare verden. Sammen undersøger vi, hvad vi ved, hvad vi ikke ved, og hvad vi diskuterer endnu. Velkommen til Verden forsøgt forklaret. Velkommen til, Vincent. Tak. Jeg har glædet mig helt usigeligt til at tale med dig. Kan du ikke lige starte med, at vi alle sammen får at vide, hvad man egentlig kan bruge en professor i formel filosofi til? Professor i formel filosofi, det betyder i al væsentlighed, der hvor matematikkens redskaber kan være med til, typisk matematikkens redskaber kan være med til at præcisere, definere, præcisere og nogle gange også løse filosofiske problemer, og eller problemer i større sammenhæng. Altså det, som vi har brugt rigtig meget tid på centret for eksempel, det er at lave matematiske modeller af sådan noget som tilskuereffekter, Lemminge-effekter, bystander-effekter, hvad de alle sammen hedder. Dybest set var vi på en bedre forståelse af strukturen og dynamikken af de her fænomener, som vi godt kender fra vores hverdag. Hvis der er nogen, der står og kigger op, så er tendensen, at vi står også og kigger op. Hvorfor gør vi det? Eller bare tage, når I skal i metroen for eksempel, ikke? Der har vi jo fået helt bestemte måder, hvorpå vi skal vente på metroen. I starten var det jo et kaos. Så nu har vi fået de der afspærringer der, hvor vi så skal rykke ind. Og det er dybest set en måde at effektuere, eller dybest set at give folk et signal om, hvad er den rigtige måde at agere på i den her sammenhæng. Og det er også et informationsproblem i sidste instans. Så derfor er det lige så snart det bliver et informationsproblem, så kan man jo begynde at bruge, men kan vi præcisere det? Kan vi forstå en robust struktur? Og det er jo lidt ligegyldigt, hvilken del af videnskaben vi er i. Hvad er det, vi bruger videnskab til? Hvad er det, vi skal med den? Ja, det er jo en af forstand at prøve at forstå nogle robuste strukturer, hvad enten det gælder retfærdighed, eller social påvirkning, eller planetære forhold, hvor baner og den slags ting. Det, som videnskaben kan, er jo dybest set en måde at finde en robust struktur på nogle problemstillinger, som naturen, eller humaniora, eller samfundsvidenskab, eller hvad det nu måtte være, en eller anden forstand drejer sig om. Det er dybest set at prøve at få en forståelse af de her strukturer, der gør sig gældende. Og filosofi betyder jo kærlighed til viden, så det er jo ligesom alt og ingenting. Men for mit vedkommende, og det er dybest set, fordi jeg ikke er dybsindig nok, så er forholdet således, at hvis jeg ikke kan prøve at få en idé om en struktur af et problem, altså at jeg ikke kan finde ud af, er det bare en instans af et problem, eller er det en alenestående begivenhed, eller er der et eller andet mønster, jeg kan genkende? Og der bruger jeg matematikkens redskaber dybest set til et præcisionsmiddel til at få en idé om, hvad de her problemstillinger er. Og så bliver filosofien lige pludselig meget stor, ikke? Fordi så kan det være alt fra metafysik til det, som vi bekymrer os om. Hvad er anatomien af en Twitterstorm, for eksempel? Ikke? Hvordan ser den ud? Ser alle Twitterstorm ud på samme måde, eller ser de forskellige ud? Eller har de bestemte faser, og kan vi beskrive de faser? Og ligner den ene Twitterstorm den anden Twitterstorm, eller gør de ikke? Og det er jo dybest set det, som jeg kan bruges til. Og på den måde indtræder jeg jo på lige linje med alle andre videnskabsfolk, bare med et lidt andet område. Skal vi ikke simpelthen springe direkte til det, der ligesom var anslaget for det her, og udvide samtalen derfra? Hvad er det sådan en politisk karakter, som Donald Trump egentlig via det, du ved om verden, kan fortælle os om det samfund, som vi er en del af i dag? Ja, men Donald Trump er en interessant figur, fordi at han på mange måder er en strømpil for den informationsborgende infrastruktur, som vi også lever af i dag. Nu kommer svaret til det her. Så det, som Donald Trump er rigtig god til, det er, at Donald Trump forstår det, man kalder for opmærksomhedsøkonomi. Han forstår, hvordan og hvorledes man skal bruge medierne til at generere opmærksomhed. Selvom sandheden så kan være tabt på vejen, så er det ikke så centralt. Så han er en fantastisk opmærksomhedsentreprenør, og han har jo også en lang erfaring for det fra The Apprentice og andet sted. Så han forstod medieøkologien, han forstod opmærksomhedsøkonomien, i hvert fald i overskrifter, i hvert fald nok til, at den kunne blive brugt. Og derfor er han en interessant figur, politisk og opmærksomhedsøkonomisk, og for den sags skyld økonomisk, fordi at han i og for sig forstår, at informationsmarkedet i dag er styret af en opmærksomhedsøkonomi. Og han forstår, hvordan man skal tiltrække sig opmærksomhed, uafhængig af om den opmærksomhed er god eller dårlig. Fordi opmærksomhed fordeler sig ikke nødvendigvis i god og dårlig, den fordeler sig i meget eller lidt. Og der er han rigtig god til at generere meget. Og derfor er han også interessant for medierne. Altså Leon Moves, der var den gamle chef på CBS, han sagde dengang, at Donald Trump han blev præsidentkandidat første gang. Han sagde, det kan godt være, at det ikke er særlig godt for USA, at han bliver præsidentkandidat, men det er virkelig godt for CBS. Altså for medieselskabet, ikke? Fordi at man kunne trække enormt meget opmærksomhed ud af ham. Og det er det, han kan. Tag os lige med i den der, som den første observation med opmærksomhed. Hvad er det, der er så vigtigt ved opmærksomhed i forhold til vores tid? I 1971, der er jeg 1 år gammel, der siger Herbert Simon, han får Nobelprisen i 78.
i økonomi. Han er egentlig uddannet psykolog, og sad på Carnegie Mellon University i Pittsburgh, der hvor jeg læste min Ph.D. Og han sagde i 1971 noget meget profetisk om en tidsalder, for hvilket det gælder, der er meget information. Han sagde, til citat, at i en informationsrig verden, der betyder rigdommen af information, det betyder knapheden af noget andet. Det vil være en knaphed af, hvad det end er, som information forbruger. Men hvad information forbruger er ganske oplagt. Den forbruger modtagerens opmærksomhed. Og der har I det. I informationstidsalderen er det ikke mikrochips og olie, der er det nye sort. Det er folks opmærksomhed, ligesom nu. Men ikke som en kognitiv ressource, men det kan konverteres til et kapitalaktiv. Og det er i sidste instans det, som Herbert Simon minder os om, altså allerede i 71. Og den slags forretningsmodel, som det giver anledning til, den får vi så implementeret første gang i 2001, ret præcist af Google faktisk. Men ideen om, at det, som er det nye værdifulde, er vores opmærksomhed, men ikke som en kognitiv ressource. Bemærk lige, at på engelsk, vi taler om at tage opmærksomhed eller give opmærksomhed. På engelsk hedder det to pay attention, at betale med opmærksomhed. Og dermed siger vi så også, at det er en kognitiv udgift for os, men for at få en indtægt. Og hvad er den indtægt? Ja, den indtægt er information, om man så må sige, og den kan så have forskellige valører. Den kan være videnskabelig, den kan være en interessant TikTok-video, den kan være en sjov post, det kan være alt muligt forskelligt. Og det betyder, at der hele tiden er sådan en bilateral handelsaftale, der indgås mellem vores opmærksomhed og så det, den forbruges af, nemlig information. Bemærk lige, når jeg kigger på Christian nu her, så kigger jeg på Christian, så brænder jeg al min opmærksomhed af på Christian. Så er der i og for sig ikke noget til nogen af jer andre. Men hvis jeg kigger på dig, så får du al min opmærksomhed, så er der ikke noget til Christian. Og det betyder, at det er et nulsumsspil, når jeg bruger den. Og når jeg brænder den af, så brænder jeg det hele af på dig, og så er der ikke noget til Christian. Og det betyder i sidste instans, at for det første er det et nulsumsspil, for jeg bruger den, og for det andet, vi har det begreb, der hedder FOMO, Fear of Missing Out. Jamen det er jo en konsekvens af det faktum, at jeg kun kan bruge den et sted, og så bruger jeg den ikke på noget andet. Jeg kan heller ikke sætte den i banken og forrente rente af den. Jeg kan ikke spare den op. Så det betyder, at det er et enormt flygtigt aktiv. Men det betyder, at hvis du har aktivet, og der er en gammel filosof, der hedder William James, som var professor på Columbia, hvor jeg også var, dog ikke på samme tidspunkt, han var der i 1880'erne. Men han sagde, hvorfor er opmærksomhed interessant for os som mennesker? Og så siger han, Christian, det er fordi, det er indgangen til vores bevidsthed. Altså hvis jeg ikke kan få din opmærksomhed, så kan jeg ikke komme ind i hovedet på dig, lige så lidt som du kan komme ind i hovedet på mig. Og det betyder, at opmærksomhed er så at sige havelågen til vores bevidsthed, eller døren til vores bevidsthed. Hvis den går op, så kan jeg få den. Hvis den er lukket i, så kan jeg ikke få den. Og derfor så siger den gode Herbert Simon, at problemet er jo i sidste instans, og det her det er 71. Det er langt før vi har nettet, ikke? Og mængden af information har jo aldrig været højere. Jeg er jo meget gode venner med Eske Willerslev, som også er professor her på stedet. Jeg stiller Eske engang, DNA-forskeren og populationsgenetikeren, hvor jeg så spørger Eske, fordi han har jo studeret menneskets udviklingshistorie, siden Ruder Konge var knægt, ikke? Og så spørger jeg ham, Eske, er der et eller andet ved denne her tid, som vi lever i nu, som er radikalt, væsensforskelligt fra den tid, som vi har levet som mennesker i de 250-20.000 år, vi har været homo sapiens og noget normalt. Så tænker jeg, lidt om det, ja, det er der faktisk. Der er et sted, hvor vores væsensbetingelser, vores eksistensbetingelser er radikalt anderledes, end det nogensinde har været. Og det er det her. Aldrig har der været så meget information til rådighed, som der er nu. Det gør den her tid helt unik. Vi skal tilbage til Gutenberg-pressen for at finde noget, der minder om det, men det er ingenting i sammenligning med. Til gengæld har vi ikke fået mere opmærksomhed. Og det betyder bare, at kampen om opmærksomheden, når der er rigtig meget information til rådighed, den bliver bare så meget større. Og det betyder, at konkurrencen om den bliver så meget større. Og det er det, som Trump, for lige at vende tilbage til ham, har forstået, det er, opmærksomhed er et spørgsmål om konkurrence. Og den konkurrence kan jeg vinde ved at sætte nogle informationsprodukter i vandet, som ikke er særlig gode, i den forstand at forstå. De er ikke nødvendigvis sande, men de kan noget andet. De kan tiltrække sig rigtig meget opmærksomhed. Super godt. Og det tror jeg er en god forklaring. Ja. Jeg ved ikke, om jeg var den eneste, der sidste gang Trump var præsident, aldrig har fulgt så meget med i amerikansk politik. Man vågnede jo hver morgen med en vis spænding i kroppen over, hvad det nu, der var sket i det freakshow, som var blevet Det Hvide Hus. Ja. Er konsekvensen af, at Trump er så god til at tiltrække sig underholdning, at han laver opmærksomhed, at han laver politik om til underholdning? Er det i virkeligheden virkemidlerne fra dokusoapen, han bruger, at vi bliver så fokuseret og opmærksom på det, han leverer, at vi følger ham, uanset hvad det er, der kommer ud? Ja, altså nu er jeg jo gudskelov ikke inde i hovedet på Trump, og nogle gange så tænker jeg mig, at Trump har lyst til at være i hovedet på sig selv, men når det så er i øvrigt sagt, så er det helt oplagt, at han har forstået den mekanik. Og han har også forstået,
han har også forstået en anden ting, som er ret afgørende, som man har tendens til at glemme i det her, nemlig at han så nogle vælgere, som andre ikke havde set. Og jeg ved ikke, om I kan huske tilbage, da han kommer kørende ned ad trappen der i 2015, der fra Trump Tower. Der har Hillary Clinton, som på daværende tidspunkt, jeg er jo her modkandidaten, har et vælgermøde i New York. Og ved det vælgermøde, der får hun virkelig jogget gedint i spinaten. Fordi det, som hele Midtvesten og sydstaterne retmæssigt spørger om på det tidspunkt, det er, hvorfor kan jeg ikke få et meningsfuldt arbejde? Hvorfor har vi en opiatepidemi galopperende her? Hvorfor kan jeg ikke få nogen uddannelse? Hvorfor er vi forarmet? Hvorfor har vi ikke haft en realløn fremgang i 20 år? Hvorfor? Og hvad sagde Hillary Clinton til det? Hun sagde, jamen det er jo fordi, I er spanden af de håbløse tabere. Hun omtaler alle Trumps vælgere som the basket of deplorables. Hun omtaler dem på en sådan måde, at det hun siger, jamen det er, I ligger jo som I rær, I høster som I sov, i en vækstdagsorden, der er der nogen, der skal tabe, og det bliver nu engang jer. Og det blev de faktisk lidt knottende over. Og det kan jeg jo i og for sig godt forstå, fordi det som Trump kommer og sagde, nej, that's not it, det er ikke der. Problemet er i sidste instans, at det er den der 1%. Det er Biden, det er Barack Obama, det er Clintons, det er de andre. Det er den der 1%, der styrer det. Det er Washington, det er Bruxelles, det er London. Det er det er den 1% af befolkningen, som ifølge Thomas Piketty sidder på 50% af goderne, der styrer hele showet. Og det er derfor. Så kombinationen af, at han var en god opmærksomhedsentreprenør, og at han kunne give en forklaring til nogle vælgere, som stillede et helt legitimt spørgsmål. Hvorfor er vi forarmet? Hvorfor har vi ikke nogen uddannelse? Hvorfor kan vi ikke komme videre? Og det giver han jo et svar på. Og det er jo i og for sig det svar, som stadigvæk er grundlaget og rygsøjlen i meget af hans. Altså makkerbevægelsen er i vid udstrækning inkarnationen af det problem. Og de omtaler sig også selv. De lavede jo et skilt bagefter den der Hillary Clinton fod i munden samtale, hvor de laver et skilt, der hedder Deplorable Lives Matter. Og det er ret afgørende, fordi det er jo dybest set det, som er rygsøjlen i meget af den politik, som man antageligvis formulerer. Og derfor lytter de jo for eksempel ikke til apropos, ikke? Altså alt det der med gag der med, at der er, de spiser hunde i Springfield for eksempel, ikke? Hvor vi tænker, hvad fabler du om? Eller i forbindelse med nu med Milton, altså den der pågældende hurricane der har Marjorie Taylor Greene, som er repræsentant fra Georgia, var ude at sige, at dybest set så var det var faktisk demokraterne, der havde iværksat Milton, fordi de styrede vejrmønstrene op fra Alaska. Men det er ikke det, som Trump-vælgerne hører. De kan godt høre det der med, der bliver sagt, jamen, du ved, i Springfield spiser de hunde, og det er demokraterne, der styrer vejrmønstrene fra Alaska. Det ved de godt ikke er sandt formentlig. Altså, det er for gakket simpelthen. Men det adresserer et andet problem. Det er en del af en større fortælling om for eksempel en deep state, eller det er en fortælling om, at der er nogen, der sidder og styrer. Det er fortællingen om, at der er et problem på grænsen, og indvandrerproblemet. Og det er det, som de hører. Så er der J.D. Vance, hans vicepræsidentkandidat, er ude og sige, ja, det var en løgn med de der hunde, men I ville aldrig have skrevet om det her immigrationsproblem i Springfield, hvis vi ikke havde brugt denne her opmærksomhedsskabende ting. Ja. Så er det præcis det, han taler om. Det er præcis det, han taler om, fordi det, han siger, det er, jamen der er en større sag derude, som drejer sig om, hvordan hvorledes Ohio og Pennsylvania og nogle af specielt svingstaterne virkelig har haft nogle udfordringer. Og dem hører man aldrig om i pressen. Så hvis jeg skal overhovedet have et ordlyd i pressen, så bliver jeg nødt til at spille det opmærksomhedsøkonomiske spil, og så fyrer vi en historie af, som ret beset overhovedet ikke er sand. Men den tjener et højere formål. Og det højere formål er at sætte fokus på, hvordan man for eksempel har det i Midtvesten. Og dermed legitimerer han jo, at det er i orden at fortælle en løgnehistorie. Det er i orden at konstruere og fingere historier, fordi de tjener et højere formål. Så det der med at fortælle løgnehistorier er bare et middel til et i øvrigt ædelt mål. Mm. Så afslører det også noget om os, der bliver så forarvet over løgnene, at vi har fået et meget teknokratisk sandhedsbegreb. Politik har vel altid været kampen om sandheden, kampen om fortællingen, med alle de virkemidler, der nu måtte være til rådighed for dem, der kæmpede om det. Jo. Selve det politiske har vel historisk, tilbage til de allertidligste politiske teoretiske skrifter, netop legitimeret, at man måtte fortælle historier om hunde i Springfield, hvis det betød, at man havde et politisk projekt, der kunne få fart. Eller hvad?
Er vi blevet for berøringsangste? Ja. Altså nu er jeg jo egentlig logiker uddannelse, eller teoretisk datalog, ikke? Og du ved, jeg elsker sand og falsk. Altså det er udgangspunktet for alt det, jeg laver dybest set. Et udsagn er enten sandt eller falsk og slut. Ikke mere. Og nogle gange så kan vi så afbilde i det lukkede interval mellem 0 og 1, og så får vi en probabilistisk logik. Men enten er det 0 eller 1 og slut. Men der er jeg nok blevet nødt til at ændre min mening lidt, desværre. Fordi, som du indikerer her... Det er her stadig. Ja, præcis. Ikke? Som du indikerer her, så er det sådan, at ja, det kan meget vel være, Vincent. Det er også meget sødt, det du har der med, at i små, pæne formelle systemer er udsagn enten sande eller falske, og så kan vi lave nogle pæne fuldstændighedssætninger og sundhedsteoremer og den slags. Det er fint. Men verden er noget andet. Den betragtning, at det ikke nødvendigvis et spørgsmål om, hvad der er sandt og falsk. Og men, vi er jo i videnskab her, ikke? Og i videnskaben, der er det sådan, at vi fremstiller hypoteser, og så prøver vi at se, hvordan verden reagerer på det, med henblik på at bekræfte eller afkræfte en given hypotese. Der spiller sand og falsk en rolle. Trods alt. Og hvis jeg siger, her i det her lokale, der sidder 72-20 mennesker, så er det formentlig ikke bare, altså, det kan jeg have, der har en pålidelig procedure til at finde ud af, om det er sandt, jeg kan gå i gang med at tælle, ikke? Og dybest set er videnskaben jo ikke andet end en mængde pålidelige metoder til at prøve at finde ud af, hvad der er sandt og falsk. Slut. Men, og nu kommer mændet, det er et opmærksomhed, og det er jo virkelig til at tude over, som min mor ville sige, så tud, ikke? Men det løser jo ikke problemet. Altså, det er ikke så meget et spørgsmål om, hvad der er sandt eller falsk i propositional forstand, det er udsagn. Det er, hvilken fortælling, som du kan få tilslutning til. Og det er noget helt andet. Det er nogle helt andre mekanismer, man bruger til det, hvor vores følelser lige pludselig begynder at spille en rolle. Ikke? Hvor det betyder noget om, hvorvidt der er et dramaturgisk forløb, om der er en modstander, om der er en, man kan være med. Alle de der fortællegreb bliver lige pludselig ret centrale for, om en fortælling kan få greb eller ej. Og du ved, jeg var chefredaktør i 10 år af verdens største tidsskrift i filosofi, der hed Syntese. Lige så når vi finder en artikel ind, hvor der var en, der sagde, jeg føler at, så var det bare, ud med dig. Og nogle gange siger mine studerende siger også til mig, jeg føler ikke noget for introduktionsreglen for eksistenskvantoren. Så siger jeg, nej, det skal du heller ikke. Det skal du simpelthen. Den er simpelthen ikke værd at føle for. Enten forstår du den, eller ikke forstår du den. Og hvis du ikke forstår den, skal jeg nok hjælpe dig med at forstå den. Men følelser, brug dem på dit kæledyr og din kæreste og alt muligt andet. Det skal ikke her i billedet. Men så det vil sige, at vi er jo følelsesfremmede i videnskab. Ikke? Den skal helst ikke være det, der afgør, om vi har tilslutning. Men det er det, der bliver det centrale spørgsmål i meget politik. Også formentlig i meget jura. Hvordan stimulerer det retsfølelsen, eller gør det ikke? Og hvad vil det så i øvrigt sige? Hvad er det for en slags størrelse? Ikke? Så det betyder, at jeg bliver nødt til at... Og det var også derfor, jeg etablerede centret. Jeg bliver nødt til at forstå, at sand og falsk ikke sælger sig selv. Og i videnskaben har vi ligesom haft en idé om, at det gjorde det jo bare. Altså giv folk nogle kendsgerninger, så kører det. Det gør det ikke. Fordi du er op imod nogle fortællinger, og de er meget mere robuste, fordi de kan være internt koherente, de passer godt sammen. Og lige så snart de begynder at passe godt sammen, så når der så kommer et stykke data ind udefra, så giver det jo anledning til det, man kalder kognitiv dissonans. Det giver rod i hovedet. Ikke? Altså, jeg skal have to med hinanden uforenelige standpunkter i hovedet på samme tid. Hvad skal det så betyde? Og normalt betyder det samme, så lukker jeg bare det ude. Men vi kommer jo fra en tradition i videnskaben. Hvis der kommer et stykke kontraevidens for en hypotese, så skal vi finde ud af, hvordan vi så skal modificere den, eller finde en ny, eller hvad det måtte være. Så der er vi meget sensible over for det. Men for fortællinger er det noget andet. Hvis de er opportune for din dagsorden, så tager du dem ind. Og hvis de ikke er opportune for din dagsorden, så ignorerer du dem. Slut. Prøv at høre, vi skal tilbage til det her med konsekvenserne for demokratiet. Jeg vil gerne bare lige bygge teknologi på først. Fordi i en verden, hvor vi er opmærksomhedsstyret, og hvor vi ved, at vi gerne vil have sammenhængende fortællinger og appelleres til vores følelser, hvad er det så, den teknologi, som vi har til rådighed, gør ved os? Og hvordan kobler det ind til et før nævnte politiske fænomen? Hvor er jeg glad for, at du spørger. Ja, det tænker jeg nok. Nej. Det hænger jo dybest set sammen med den forretningsmodel, for hvilket alle sociale platforme tjener deres penge. De er alle sammen den samme. Om vi taler TikTok, LinkedIn, WhatsApp, whoever. Hvis vi starter op i, det kunne lave sådan et flowchart-diagram, op i højre hjørne, der tager du, ikke Hillary Clintons indsigt, men Herbert Simons indsigt om, at opmærksomhed bliver forbrugt af information. Og det betyder, når jeg smider et post op, eller en video op, eller noget andet, jamen så kan den tiltrække sig opmærksomhed. Lige så snart den tiltrækker sig opmærksomhed, så tiltrækker den sig engagement. Ikke? Så begynder Christian at upvote den, eller hvem det nu måtte være, eller en downvote den, eller hvad du kunne finde på. Det giver engagement. Og den engagement, det giver data. Data om hvad? Data om brugerne, og hvordan de agerer på sociale platforme.
Den data, den samler du sammen. Der bliver alt data, der kan dragges og tages, det bliver taget. Det går, du ikke har brug for det lige nu her, men man tager det, hvis man kommer i nærheden af det. Og det betyder, så har du en rigtig masse data om, hvordan brugerne agerer. Og den data analyserer du kuraterer den, du pakker den, og så sælger du det til dem, der egentlig betaler for det, nemlig annoncørerne. Så de egentlige kunder på sociale platforme er jo ikke brugerne. Det er annoncørerne, der i sidste instans er kunden. Fordi så længe du ikke betaler på det, så er du ikke kunden, så er du produktet. Og det betyder, at det er vores opmærksomhed og vores data, der er de store. Det er det, der er råmaterialet. Det er det, der er råstoffet i alle forretningsmodeller. Og grunden til, at alle gerne vil bruge TikTok, grunden til, at både Biden og Kamala Harris er på TikTok, det er, fordi 170 millioner amerikanere er på TikTok. Velvidende både for Biden og for Kamala Harris' vedkommende, at TikTok anser de som en sikkerhedsrisiko. Så det kan godt være, at de bliver nødt til at lukke TikTok, eller få firmaet delt op. Men indtil valget, der er vi på. Og hvorfor? Jamen, det er fordi, det jo kan ramme folk. Og det er fordi, at TikTok er ubetinget den bedste søgemaskine. Den er ubetinget den maskine, der er bedst til at profilere Christian, at profilere mig, Anja, Derek, whoever, og så give vores data og vores måde at agere på, at give os præcis de informationer, vi gerne vil have, og mere af det. Og det er jo den måde, hvorpå at Big Tech tjener deres penge. Det er, at de tager vores opmærksomhed og vores data og sælger til annoncørerne. Og så skal I bare lige huske på én ting, og tænk på det på følgende måde. De drager alt data om os. Hvem I er kæreste med, hvor I bor henne, hvem er jeres forsikringsagenter, alt. Det kan godt være, at de ikke bruger det, men de har det. Og hvorfor det? Jo, fordi den måde, de tænker det på, det er, at for dem er alt data kreditinformation. Hvad er Christian værd? Værd som prorektor, værd som professor, værd som ægtefælle, værd som vælger, værd som vandskiudøver, stramajbroderier, hvad ved jeg. Ja. Alt data for dem er kreditinformation om os. Og det betyder, at man kan begynde at rate os på samme måde, som vi bruger Trustpilot til at rate restauranter. Nu rater vi bare mennesker i stedet for. Og det er jo i og for sig det, der er meget af rygsøjlen i den kinesiske model for deres social credit system. Og det er den samme model, som vi har i forsikringsbranchen. Altså, Elon, hvor mange af jer har en Tesla? Det er der ingen, der vil stå ved. Det er også et fantastisk apparat, det må man sige. Det eneste problem med Tesla er, at det er et overvågningskapitalistisk monstrum. Alt data ryger lige tilbage til Elon. Hvorfor det? Fordi Elon har mange ambitioner. En af ambitionerne, det er for eksempel at lave en aftale med de store forsikringsselskaber i USA. På en sådan måde, at når du kører i din bil, og du kører inden for lovens rammer, jamen så dækker din forsikring. Men hvis du kører lidt for hurtigt, så dækker den ikke. Altså det betyder, at hvorvidt din præmie dækker eller ej, bliver lige pludselig en funktion af, hvordan og hvorledes du agerer. Og det betyder, at det er jo svært adfærdsmodificerende. Og det, som de gerne vil have fingrene i, hvis de kommer afsted med det, ikke? Det er sundhedsdata. Det er bundløst hul. Og Danmark er et fantastisk land, fordi vi er så gennemregistreret, som vi er. Så hvis man lige pludselig kunne få adgang til danske sundhedsdata, så kunne du tilbyde alt fra produkter til forebyggelser, til hvad som helst. Så du ved, tænk på det som sådan, at når som helst, at I sidder ved busstopstedet og scroller på den her på vejen hjem, ikke? Fordi man jo ikke keder sig. Så det, alt det, man gør, det er, at man giver bare det mere data, kreditdata om hvad man er værd. Så hvis man er i tvivl om, hvad man skal bruge sin tid på, når man er på vej hjem, don't feed the beast. Bare lad være. Og jeg mener det simpelthen alvorligt, fordi det er for dem, at det er kreditinformation. Alt data om dig, alt ageren på sociale platforme for dig, om dig, det er kreditinformation. Og det er det, der er forretningsmodellen for dem alle sammen grundlæggende. Og det betyder, og så skal jeg holde min kæft, det betyder, at hvis jeg i øvrigt er blevet fået en bestemt interesse for bestemte politiske produkter eller standpunkter, jamen hvad gør Big Tech så? Eller hvad gør platformen så? De giver mig mere af det samme, fordi de ved, og det er det samme, hvis I slår stigerplæneklipper, det er det samme, slumretæpper. Hvis I først er begyndt at kigge efter slumretæpper, så får I slumretæpper til I dør. Men det, eller jeg har købt det måske. Men på den anden side, den eneste måde, de kunne vide, at du ikke har brug for reklamer for slumretæpper længere, det er jo, at de ved, at du har købt det. Så hvis de nu får den data også, så kan de så tilbyde dig bordtennisbat. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, det betyder, jo mere data du afgiver, jo bedre kan de profilere, og jo mere interessant bliver det for dig. Og det sjove er, at det argument, vi bliver præsenteret for hver gang, når vi spørger, hvorfor skal I have så meget data om os? Hvorfor? Vi får altid det samme argument stukket i hovedet, der hedder, det er jo bedre for din brugeroplevelse. Jamen, det er også rigtigt. Men det er ikke gratis, du betaler bare en anden valør, ikke? Vi skal tilbage til Trump af den her vej, ja. Fordi hvad er det så, min Vansky-ranking gør ved
Trumps muligheder for at bruge det her. Hvad er det gør, når Elon Musk ved, hvor god jeg er til at stå på vandski, der gør, at det har en effekt ind i... Ja. Kan I huske, at vi havde den der Cambridge Analytica-skandale? Kan I huske den, som var den første, hvor man tænkte, okay, nu har man faktisk begyndt at få noget data om potentielle vælgere, som kunne være interessant for eksempel for Trump. Og det er jo fordi, at hvis Christian godt kan lide vandski, så kan han formentlig godt lide udendørsaktiviteter. Hvis han godt kan lide udendørsaktiviteter, så er der ikke langt til, at han også har en riffel, fordi han kan også godt lide det andet forfatningstillæg. Altså, jeg ved ikke, er det vandski... Nå, jamen, det kan jo godt være, altså, fra vandski til riffelskydning, altså, hvor langt er der? Nej, det jeg prøver at sige med andre ord, ikke, det er, at det du kan gøre, når du har den form for data, så kan du begynde at korrelere data i stor skala, og du kan gøre det real time. Således, at hvis Christian er interesseret i at købe nogle nye vandski, så er han formentlig et udemenneske. Han bor i hvert fald ikke i New York, fordi så skal han til at lave vandskiudøvelse op i Central Park på Reservoir. Det kommer ikke til at ske. Men. Så han bor et eller andet sted. Og hvis han så i øvrigt også, har andre interesser, så lige pludselig begynder du at kunne lave profiler på, jamen hvad er han så som vælger jo? Altså, hvis han bor der og der, har de interesser, har jo lige købt sig en ny AR-15 Colt Assault Rifle. Hvad er han så interesseret i? Og så er der ikke langt til National Rifle Association. Okay, National Rifle Association, de er ret tæt på Trump, og Trump har jo allerede blevet endorsed af National Rifle Association. Og så begynder du at få Trump-reklamer ind ad døren. Og det samme gælder jo altså også demokraterne. Og den første, der var rigtig god til det var jo ikke Trump. Det var Barack Obama. He was second to none. Det var ham, der startede det her show der. Og det kan du jo bruge på forskellige vis. Så blot for at sige, at når du begynder at kunne lave den her form for profilering af vælgere, så bliver vandskiudøvelse altså lige pludselig ret interessant for din politiske standpunktstilkendegivelse, fordi det bliver et spørgsmål om, hvordan man så kan rette reklamer mod dig. Ikke? Og hvad sker der så med vores demokratiske samtale, når mit feed pludselig bliver bombarderet af noget, der i virkeligheden er politisk kommunikation, ind i en bestemt fortælling? Hvad er det så, der sker med vores fælles samtale som samfund, som demokrati, det vi baserer alt læring og udvikling på? Altså hvis vi grupperer os med dem, vi i øvrigt er enige med, og det er jo det der tendensen, om det så er om stigerplæneklipper eller politiske standpunkter, så er jo tendensen, tendensen, at vi finder sammen med dem, vi i øvrigt er enige med, og så gentager vi over for hinanden og forfiner de standpunkter, som vi i øvrigt mener, der karakteriserer den position, vi har. Og så kan det betyde, at vi kan tage et mere og mere rabiat standpunkt kollektivt i gruppen, og dermed forskyde os fra medianen, som vi startede ud med, over til, at bestemte argumenter bliver lige pludselig meget interessante og meget vigtige for den politiske stemme. Og så begynder vi at polarisere. Men polarisering, det skal I lige ud på, den måde man bruger polarisering på i dag, det er, at der er to standpunkter, et 0 og et 1, og jeg sidder i 0, og du sidder i 1. Det er ikke polarisering. Polarisering er processen igennem hvilket, at folk, der i øvrigt er ligesindede, og i øvrigt tænker mere eller mindre på samme måde om det samme, men når du sætter folk sammen, der i øvrigt er enige, så er tendensen ikke, at de bliver mere nuanceret kollektivt. De bliver bare mere homogene i et bestemt standpunkt, og forstærker det standpunkt. Så det betyder, at selve drøftelsesprocessen kan skubbe hele grupper ud og blive mere radikale, end de var, før de begyndte at diskutere. Men det er et problem, fordi i Vesten efterstræber vi det, vi kalder et drøftende demokrati. Det betyder, at selvom Christian og jeg er uenige om det derinde, så sætter vi os ned og drøfter, før vi går ned og sætter krydset. Men hvis vi er alt for enige, så er det ikke nødvendigvis særlig godt, fordi så bliver vi bare endnu mere enige. Og så begynder du at trække det politiske landskab fra hinanden sådan her, ikke? Nemlig, at der sidder alle dem her herovre, som har den ene opfattelse, og der er alle dem, der sidder herovre i den anden opfattelse, og så er der ikke rigtig noget at vælge imellem på midten. Og det betyder, at i et polariseret meningslandskab, der er det der, hvor vi har brug for nuancerne. Det er til gengæld også der, hvor der ikke er plads til dem. Og det er giftigt for demokratiet i sidste instans, fordi det betyder, at enten skal du lægge alle æggene i den ene kurv, eller du skal lægge dem i den anden kurv, og så er der ikke noget derinde imellem. Og det bliver demokratiet ikke mere robust af, det bliver mere skrøbeligt af det. Så paradokset ligger i, at selve drøftelsen, som jo egentlig tænker er godt, faktisk kan betyde, at vi polariserer sammen med dem, vi øvrigt er enige i, mod nogle andre. Og så får du et os versus dem. Og det er derfor, at meget af Trumps politik, det er identitetspolitik. Det er i sidste instans et spørgsmål om identitet. Og det interessante er med det, Christian, det er, jeg ved ikke, om I kan huske, men han har jo sit eget sociale medier, efter han blev lukket ned, så har han det, der hedder Truth Social. Det er lige gået på børsen. En rigtig dårlig forretning. Umanerligt dårlig forretning. Det blev handlet meget højt, og så gik det i bund. Men hvad der er interessant med det, og det er interessant, det er, at Trump var ude og reklamere med at købe aktier i Truth Social. Og ved I, hvad han kaldte det?
Han kaldte det at købe aktier i Truth Social at være the ultimate belief stock. Altså den ultimative overbevisningsaktie. Så det, du købte, var ikke et godt finansielt produkt, men du købte identitet og markør. Politisk markør. Det var det, du var ude at købe, hvis du investerede i den pågældende aktie. Og det er lidt ligesom, vi har medlemskaber nok, Christian, og du er også medlem der. Det er det samme. Vi køber, det som Trump er rigtig god til, det er, at det, som han sælger som politik, er egentlig identitet. Og vi har haft lidt af det i Danmark også, ikke? Og nogle gange, når vi har haft, og det har vi jo stadigvæk, identitetspolitik i Danmark følger jo trods alt også noget, ikke? Og det er jo fantastisk, identitetspolitik er på nogle punkter fantastisk, fordi altså, jeg kan ikke blive krænket over finanspolitikken. Det har jeg i hvert fald ikke prøvet. Men jeg kan godt blive skattepolitik måske. Eller skattepolitik, det bliver heller ikke. Kulturpolitik måske ikke engang, vel? Fordi det har jeg ikke nogen aktier i, følelsesmæssigt. Men identitetspolitik er fantastisk, fordi vi har alle sammen følelser i vores identitet. Om det så gælder vores religion, om det gælder vores socialklasse, om det gælder vores køn eller race. Og det betyder, at hvis du vil have folk til at mobilisere sig og gå på barrikaderne, så skal du tale identitetspolitik, fordi det har vi alle sammen meninger om, og stærke meninger om. Og det er også derfor, hvor krænkelsesnarrativerne og alt det der kommer ind i billedet. Fordi det virker. Det appellerer til vores følelser. Og det har Big Tech fundet ud af. I 2028, der vil Facebook have mindst lige så mange psykologer ansat, som de har dataloger ansat. Hvorfor det? Fordi det, som giver anledning til engagement, det er at gå ind og pille ved vores følelser, eller nærmere at stimulere dem. Hvis du spørger en psykolog om vores følelser, så er de delt af 2 akser i hvert fald. Ikke? Der er positive følelser og negative følelser. Det er den ene akse. Så lykke er en positiv følelse, vrede er en negativ en. Men man laver også en anden sondring, nemlig det hedder, hvorvidt at de pågældende følelser er det, man kalder aktivitetsmobiliserende eller demobiliserende. Hvis jeg skriver ud på Facebook, jeg er så glad i dag. Det er der sgu ingen, der gider dele. Jo, min mor måske. Men det er også fordi, når jeg siger, at jeg er så glad, så er det jo bare en følelse, jeg er i. Det animerer ikke Christian til at gøre et eller andet, vel? Hvad kan man så i øvrigt gøre? Man siger, godt for dig, Vincent. Hvad fanden rager det mig? Men hvis jeg skriver ud, det er simpelthen også for galt med de der indvandrere. De vælter ind over grænserne, de tager vores skippermix, vores marcipanbrød og vores skolekridt, ikke? Så skal du bare så løje. Og det er jo fordi, om end det, at jeg er glad i dag, er en positiv følelse, og den ikke aktivitetsmobiliserende. Men vrede, som bare en negativ følelse, er aktivitetsmobiliserende. Når jeg bliver vred, så vil jeg jo gøre et eller andet. Og hvad gør jeg på nettet? Jeg poster, jeg videresender, jeg skaber engagement. Og vi har et kæmpestort arsenal af negative aktivitetsmobiliserende følelser. Vrede, indignation, forargelse, harme, angst osv. Og folk de spørger, hvorfor er tonen så hård på nettet? Og ved I hvorfor? Det er fordi, det virker. Det er fordi, der er meget engagement i det. Og vi har også positive aktivitetsmobiliserende følelser. Fascination for eksempel. Prøv at se, man kan kurere den her cancerform om 2 år. Faktisk er det sådan, at der var en amerikansk præsident, der havde den nok mest indflydelsesrige og stærke aktivitetsmobiliserende følelser som navnet på sin kampagne. Nu spørger jeg så, hvem var denne præsident, der havde en følelse som sin præsidentkampagne? Obama, ja, ikke? Ja, altså, han sagde, yes we can, det havde han stjålet fra byggemand Bob. Det var mottoet. Men kampagnen, den hed Håb. Den hed Håb. Og det er ikke tilfældigt, fordi håb er den aktivitetsmobiliserende positive følelse, som vi kan samles allermest om. Og det vil jeg snakke med Lone Frank om, det der videnskabsjournalisten og biologen, hvor jeg så spørger, hvordan kan det være, at vi har sådan et stort arsenal af negative aktivitetsmobiliserende følelser? Hvorfor har vi så mange af dem? Og så kigger hun sådan, altså Vincent, det er fordi, det er godt til overlevelse. Altså, vi er jo aldrig kommet løbet ind i sabeltierenskab. Så hvis I ikke kan finde på andet at være på sociale platformer, og jeg gerne vil have engagement og opmærksomhed, så skal I bare være sure for en sikkerheds skyld. Bliv lige ved den tanke, fordi der er jo masser af følelser, der historisk har præget vores samfund. Vi er jo en del af samfund, der trods alt kommer ud af ekstremt voldsomme konflikter, dybt had, total uforsonlighed af enormt stærke følelser. Så hvad ved vi om drøftende demokratier oven på stærke følelser? Ja. Altså, hvad ved vi om det? Vi ved følgende. Vi ved, at langt de fleste politiske beslutninger blandt vælgere bliver ikke taget på en afvejning og et eller andet stort rationalitetsargument. Det ved vi. De bliver taget på baggrund af, hvad man i øvrigt kan identificere sig med, og i øvrigt gerne vil have. Punktum. Og så grupperer vi os sammen med dem, vi i øvrigt er enige med. Og når du så lægger det drøftende demokrati nedover, hvor du så samtidig siger til folk, jamen, I skal helst drøfte, inden I går ned og stemmer,
jamen hvis udgangspunktet for min stemme er, hvordan jeg egentlig har det følelsesmæssigt, og vi beder mig om at diskutere det, så er det ikke, vi tænker det jo på en måde, således, også i demokratidiskussioner, og det kender du jo også fra jura, Christian, ikke? Altså, lad det bedste argument vinde. Yes, ikke? Fedt. Lad den bedste hypotese overleve i astrofysik. Det bedste argument. Det, som er stærkest, der hvor evidensen er højest, der hvor gyldigheden er osv. Det er bare ikke det, der sker nødvendigvis. Altså, man ved det fra EU. EU prøvede jo i forbindelse med forrige gang, der var EP-valg, at der var en rigtig masse af de her små fora, hvor om det galt, at folk de sad og diskuterede, at EU var en stor konspiration, og de snød, og de bedragede og alt muligt andet. Det, som EU så gjorde, de lavede et agentur, der hed EU versus Disinformation. Det hed agenturet. Og det, man så gjorde, det var, at man ansatte en masse til at sidde og overvåge de her debatter, der foregik på Reddit og på Snapchat, hvor det foregik igen, og for at se, hvad der skete. Og hvis folk så begyndte at løbe ud af en eller anden tangent, og begyndte at citere kendsgerninger, der ikke var kendsgerninger til at støtte et eller andet standpunkt, så intervenerede de, så havde de konti, og så skrev de, det passer faktisk ikke, det forholder sig således, I kan finde informationen her. Og ved I, hvad det betød? Ingenting. Ingenting. Det havde ingen funktion overhovedet. Det kvalificerede ikke debatten, folk tog det ikke ind, fordi de var i udgangspunktet allerede polariseret. Og hvis det betyder, at de allerede står her, så kigger du på al evidens i lyset af, hvor du står. Og hvis evidensen så passer med det, du må sige, så tager du den ind, og hvis ikke, så sorterer du den ud eller bortforklarer den som værende en del af den modstander, som du er i gang med. Det interessante ved konspirationsteorier, det er, at fra en videnskabelig betragtning er de jo helt fantastiske. Altså, jeg mener, normalt i videnskab, så sondrer vi mellem positiv og negativ evidens. Ikke? Altså positiv for en hypotese, og negativt imod en hypotese. Så er 2 slags evidens. Men når det gælder konspirationsteorier, så sondrer man ikke på den måde. Altså alt er evidens, ikke? Hvis jeg nu kommer med en eller anden konspirationsteori om en deep state i USA, og du kommer og siger, Vincent, nu skal du være her. Altså, der er intet, der tyder på, bla bla bla. Hvad vil mit svar til dig? Det drives ikke ud af et pizzeria et eller andet sted. Ja, du ved, og jeg begynder på en eller anden lang historie om Pizzagate, og de er pædofile nede i kælderen med blodritualer og demokrater og alt muligt andet. Ikke? Og så siger du, Vincent, det er der altså ikke noget om. Nu skal du se her er en masse evidens for det. Hvad vil mit svar til dig være? Du skal bevise, at det er forkert, det jeg har sagt. Nej, jeg vil bare sige, der kan du bare selv se, at du er en del af konspirationen. Og det er jo det, der er pointen, ikke? At i konspirationsteorier, de er jo sådan videnskabeligt enormt medgørlige, fordi der ikke er positiv og negativ evidens. Der er evidens eller ikke evidens. Og det gør dem jo til fantastiske apparater, fordi der er ikke noget, der kan falsificere dem. De er altid sande. Det svarer lidt til at sige, min angivelige meteorologiske påstand nu, der hedder, nu skal du høre, Christian, jeg har en indsigt til dig. Enten så regner det, eller også så regner det ikke. Sandt eller falsk? Det er sandt. Ja, til gengæld uinteressant. Ja. Fordi det altid er sandt. Ja. Og der har vi pointen, ikke sandt? Det er det samme med konspirationer. Hvis der ikke er evidens for og imod, jamen så bliver konspirationer jo selvopfyldelige profetier. Det er det samme. Og det er også derfor, at når man spørger, hvorfor kunne Trump finde på at komme med de her vilde konspirationer, som man gør, og vi er jo ikke engang færdige endnu, vel? Altså, der skal nok nå at komme flere. Det er fordi, det virker. Det er fordi, at den måde, og det skal man virkelig være opmærksom på, at dem, som er makkervælgere, de lytter igennem alt det der støj. De lytter ikke på, at de spiser hunde i Springfield, eller at demokraterne er i gang med at styre de der vejr. De lytter til noget andet. Det er en anden fortælling, som de lytter og ser og hører. Og det er den, vil de gerne høre. Og så er resten bare en støj. Det er datapunkter, som ikke skal bruges. Og det er det, der gør, at det er enormt svært at trænge igennem med med kendsgerninger og evidenser og andet. Ikke? Fordi kendsgerninger bliver partsindlæg lige pludselig. Men fortæl mig lige, hvor... Tænk, hvis du i jura havde det sådan, at alle datapunkter, du samlede sammen i en eller anden sag, enten med dybest set at være partsindlæg, eller blev opfattet af din forsvarer, eller hvem det måtte være. Det er ret meget som et arbejdsliv, det du beskriver der. Ja, okay. Men kan jeg ikke lige udfordre dig på, hvor nyt er det her? Fordi jeg kom til at tænke på, da jeg sad og forberedte mig i eftermiddag på, jeg tror, den gamle FN-ambassadør i USA, Adlai Stevenson, ja. Som angiveligt på et tilråb fra salen sagde, every sensible person in here will vote for you. Ja. Stevenson, og han skulle have svaret, it's not enough, need a majority. Ja. Har der ikke altid været ufornuft overhovedet? Har det ikke altid været de store fortællinger, der har bevæget masserne, der har bevæget vores politiske mobilisering? Er det så nyt? Nej,
det er det ikke. Men samtidig skal man lige huske på, at Adlai Stevenson ved samme lejlighed siger, "You are entitled to your own opinions, but you are not entitled to your own facts." Det siger nemlig Adlai Stevenson også ved samme lejlighed. Og jo, nej, det er ikke nyt det her, Christian. Det har været alle dage formentlig været en del af det politiske system. Selv Machiavelli i Fyrsten fortæller og siger jo også, jamen, for at bibeholde magten, for at opretholde sin magtposition, jamen der kan det meget vel være, at fyrsten lyver, at han er en snu som en ræv, at han og så videre. Der er så lige det ved Machiavelli, at han siger, han skal bare ikke opdages i det. Fordi så ryger hans ethos. Det synes som om, den sidste del af det har vi glemt i dag. Det er lige meget med det der ethos, det betyder ikke noget. Nej. Og så der er forskel på Machiavelli her, og de Machiavelli-skikkelser, som vi ser i dag. Og nej, det er ikke nyt. Men hvad der er nyt, og det føder ind i den diskussion, vi havde, eller det jeg omtalte med Eske før, det er, at for det første har vi aldrig haft så meget information til rådighed. Og for det andet har vi heller ikke haft en informationsbåren infrastruktur, som er global. Hvor vi kan have samtaler med folk i Bangladesh, eller hvor det i øvrigt måtte være. Problemet er bare desværre, at selvom vi har fået meget mere information til rådighed nu, end vi nogensinde har haft, så er der en ting, der kan fulgt med. Og det er fællesviden. Og det er vigtigt. Så for eksempel et meget simpelt eksempel på fællesviden, når I skal herfra i dag, ikke? Og det vil sige i bilen, når I går på whatever, i trafik for eksempel. For eksempel, hvis vi skal koordinere i trafik, 2 biler kører mod hinanden på en vej, ikke? Og jeg ved, at der er højrekørsel i Danmark. Og Christian ved, at der er højrekørsel i Danmark. Godt. Men hvis jeg ikke, men jeg ved jo ikke nødvendigvis, om Christian ved, at der er højrekørsel i Danmark. Så hvis jeg ikke også ved, at Christian ved, at der er højrekørsel i Danmark, så kan jeg jo finde på at køre over mod ham for at undvige ham, for jeg ved det jo ikke. Det kalder man for fællesviden. Og det er enormt vigtigt for koordination, fordi uden fællesviden kan vi faktisk ikke koordinere. Og bare fordi mængden af information er blevet større, end den nogensinde har været, heraf følger ikke, at mængden af fællesviden også er blevet tilsvarende stor. Den er ikke fuldt med. Og det betyder, at vi har sværere ved at koordinere. Bare en politisk samtale, for eksempel, er meget sværere at koordinere nu, også fordi, husk lige på, vi er også afskåret fra at kunne se hinanden i øjnene, for eksempel. Ikke? Altså, det er kun halvdelen af det spørgsmål, som du stiller mig, som kommer ud af munden på dig. Resten det er, at jeg aflæser din gestik, dit ansigtsudtryk. Nu gør du sådan her, Vincent, du skal videre. Jeg koordinerer i forhold til det. Nu skal jeg på nettet skal jeg sidde og tale med dig og have en dybsindig diskussion af den her type her, samtidig med, at jeg ser på et billede af en kummefryser, fordi det er tilfældigvis det, som du bruger som profilbillede. Ikke? Altså, det kan godt besværligt gøre det. Så jeg mener. Ja. Så det betyder, jeg hører, du følger mig på... Der følger din kummefryser. Vandskikummefryseren, kalder de mig derude. Præcis, hvor der er fadbremser i det, når I er færdige. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Ikke? Altså, det er ikke blevet lettere for os at koordinere, bare fordi vi har fået mere information til rådighed. Det er på nogle punkter blevet sværere. Ja. Men der er intet nyt i noget af det her. Hvad der er nyt, er rækkevidden og hastigheden. Men den er til gengæld også ny, og den er stor. Og det gør en massiv forskel for, at når mængden af information er høj, jamen så er tendensen til, at vi tænker, kender I ikke også det? Altså, kender I ikke det med, at man skal logge ind et eller andet sted, ikke? Og så skal de altså... det kan nogle gange være så enormt besværligt. Og hvad gør vi nu her? Vi tager et swipe, ikke, så er vi inde. Det er for at gøre jeres oplevelse så friktionsfri som muligt. Jo mindre friktion der er, jo hurtigere, større en tendensen til, at vi så logger på. Det er derfor, vi har mit idé. Det er fordi, det faktisk er en enormt friktionsfri måde at komme i kontakt med at få borger.dk til jeres bank. Hvis I hver gang skulle til 06 03 70 11 19, og så mit kodeord, og så havde jeg formentlig aldrig gjort det, vel? Men pointen er lige præcis her, at friktionsfriheden betyder, at vi, når opgave bliver meget lettere, så gør vi den meget mere, og vi er meget mere tenderet i at gøre det. Og derfor har Mark Zuckerberg også været ude at sige om meta og metaverse, det er, at det skal være den mest friktionsfrie oplevelse, du kan have. Det skal være så elegant og let og smidigt og hurtigt. Men det betyder ikke nødvendigvis, at det er godt. Det betyder ikke nødvendigvis, at jeg tænker mig bedre om. Det betyder bare, at det er lettere for mig. Og der har man faktisk fundet ud af, at vi som mennesker har det med at gentage en adfærd, når bare den er let. Og det, som en computer kan, det er, at de kan give os nogle lette triggers til. Altså, swipet er en trigger til at komme ind et sted, ikke? Og det er derfor, at når vi bare skal swipe, eller lige skal gøre sådan her på jeres skærm, så er I logget på. Det gør en kæmpe forskel. Så jo mere friktionsfrit det er, jo lettere bliver det, og jo større tendensen til, at vi følger med. Men det betyder ikke, at vi tænker os mere om. Og det kan være svaret. Er svaret så, at vi skal tilføre friktion?
At det, at vi er et demokrati, at det, vi skal fungere som fællesskab, det er, at vi skal gøre det lidt mere besværligt. Ja. Ja, det er og hvordan gør vi så det? Det kan jeg godt forklare dig. Ja. Det har jeg et svar på. Fedt. Det har jeg faktisk et konkret svar på. Hvor mange af jer har en profil på Facebook? Ja. Hvor mange af jer har læst de der 36 siders forordninger om, hvad man må og hvad man ikke må i fællesskabsstandarderne? My friend. Men ellers men I kan godt huske, på, det er jo meget let, da man har oprettet sin Facebook-profil, at så kan man bare scrolle igennem de der sider og lave et flueben, bang, så var vi videre. Det, som en af de store problemer, som Meta jo har, og Facebook har, det er, at der er afsindigt store mængder af misinformation derude. Hvis jeg havde læst de der 36 siders forordninger om, hvad man må og ikke må på Facebook, så er der rigtig meget, man ikke må på Facebook. Man må ikke forfølge folk på baggrund af deres religion, deres nationalitet, deres etnicitet. Du må ikke sprede intentionel misinformation osv. Så der er rigtig meget, man ikke må. Så jeg foreslår så faktisk Martin Ruby, som er den danske landechef for Facebook, for et år siden, at lave og vi lavede faktisk et eksperiment om det, hvor vi siger, okay, forestil jer nu, at I er inde på jeres Facebook-profil eller Meta-profil, og så en gang vilkårligt, så kommer der lige pludselig en lille pop-up deroppe. Så nu skal jeg lige have svar på, hvad der står på side 17, 18 og 23 i fællesskabsstandarderne. Og hvis du kan besvare dem, så fortsætter du bare. Og hvis ikke, så må du lige tilbage og læse på lektionen, så starter vi igen, ikke? Så siger jeg, vil det ikke være en god idé at introducere det på Facebook? Fordi så vidste folk jo ligesom, hvordan det var ledet. Så siger jeg, nej, det synes jeg var en rigtig dårlig idé. Så siger jeg, det kan jeg godt forstå, det er fordi, at hastigheden går ned jo. Men i princippet skulle det jo egentlig være godt for jer også, fordi det betød jo, så skulle I ikke kuratere så meget og indholdsmoderere, fordi folk de vidste, hvad de måtte. Og det betyder, at der er ingen af de her, der er interesseret i friktionsstrategier. Men det interessante ville jo være, at man introducerede dem. Fordi de facto er både Twitter og Meta, det er jo der, hvor demokratiet lever. Det er der, hvor politik bliver diskuteret. Og dermed ville det være meget godt, hvis man vidste, hvad forordningerne var, relativt til, hvad man må sige, hvad man ikke må sige, hvad man må præsentere og ikke må præsentere. Men de er ikke interesseret i en friktionsoplevelse. De er interesseret i det friktionsfri, fordi det giver bedre engagement, og det giver faktisk mange flere penge. Og så en sidste ting. I forbindelse med 2020-valget, der var det sådan, der hørte vi ikke så meget om misinformation på Facebook, som vi gjorde ved 2016-valget. Det er det, I kan huske. Vi hørte ikke så meget om det. Men det er der også en grund til. Det var fordi, at Facebook faktisk var lykkedes med at lave nogle friktionsstrategier, der gjorde det sværere at dele fake news og misinformation på Facebook. Og de kørte helt frem til, at valget kørte, og så lukkede de det igen. Hvorfor det? Fordi de satte hastigheden ned, og dermed satte også indtjeningen ned. Så de havde ingen interesse i at gøre det, for at gøre det bedre for os som brugere. Det var dybest set bare, fordi det var et marketingstunt, så længe at valget kørte, fordi de skulle ikke have ørerne i maskinen på samme måde, som de fik et år før, eller 4 år før. Vi skal lige huske at komme op af hullet igen. Ja. Så prøv at høre en gang. Jo. Noget af det problem, du beskriver her, ja. Det er jo, at den nye fælles samtaleinfrastruktur, vi har, er på private hænder. Ja. Og det vil sige, at alle de offentlige interesser, vi måtte have, det som er demokratiets interesser i at skabe friktion, de matcher meget dårligt med de private. Ja. Jeg tror, jeg udtrykker mange følelser, når jeg siger, at det nogle gange kan føles lidt ørkesløst at tro, at vi kan regulere os ud af det her med store europæiske lovgivningskomplekser, der ligesom skal styre Facebook og Twitter og TikTok. Sure. Er der andre virkemidler? Ja. Hvad er det, vi som demokrati, som fællesskab, der gerne også vil beskytte den offentlige samtale, skal have fat i for faktisk at kunne få lov til måske at skabe friktion, men i hvert fald at skabe en bedre samtale, fælles samtale? Jamen, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, Christian. Og der er også et greb, som man kan lave som et demokrati, eller som liberalt demokrati. Og for det første må vi lige sige her, ikke? At hvis vi havde spurgt Kant og Rousseau og Montesquieu og resten af oplysningstænkerne om, som er ansvarlige for vores forståelse af det liberale demokrati, vi kender i dag, om det offentlige rum skulle på private hænder, ikke? Så har de sagt, af alle ting i verden, der måske, så bliver det sidste. Fordi pludselig bliver der nogle andre interesser i det offentlige rum, end blot det at være borger. Grunden til, at vi kan mødes her, eller på Rådhuspladsen, eller noget andet, det er det eneste adgangskriterium for at gå ned på Rådhuspladsen, eller komme her. Nu kan jeg ikke huske, om vi skal betale for det, men det der. Men grunden, altså, vi slår en mønt, men til offentlig interesse. Offentlighedsgod. Det er jo, at den eneste kriterium, vi har for at deltage i den offentlige samtale, det er jo, vi borgere. Der er ikke andet i princippet.
Men hvis jeg ikke har en profil på Facebook eller på anden måde, så er jeg ikke nødvendigvis med i den samtale. Så det offentlige rum på private hænder er jo simpelthen en virtuel selvmodsigelse. De ville have hadet det som pesten, det der. Nu skal vi bare lige huske på én ting. At når vi sidder som borgere her og tænker, hvordan, eller som land bare, ikke? Hvad skal Danmark gøre i denne her kamp her? Så skal vi bare lige huske på, jamen der er jo en forudsætning for den informationsborgende infrastruktur. Der er jo nogle fysiske forudsætninger for det. Der er 3 i al væsentlighed. Datacentre, fiberoptik, elektricitet og vandkøling. Det, som vi forstår internettet som værende i dag, den fysiske forudsætning for det, ja, det er computer, det er fiberoptik, det er elektricitet, og det er vandkøling. Se, det som Big Tech har været efter nu her, det er jo at være selvforsynende. Så de er begyndt at lave elektricitetsværker, så de ikke er afhængige af at skulle tappe strøm fra nettet. Jeg skrev en stor artikel til OECD for et års tid siden, hvor jeg opregnede, at de 9 kritiske infrastruktursektorer, som udgør OECD's forståelse af, hvad kritisk infrastruktur er, det er alt fra fødevare til sundhed, til uddannelse, til. Der har Big Tech fingrene nede i 8 ud af 9 på daværende tidspunkt. Det er i 23. Og det eneste, de ikke havde fingrene i, det er vandforsyning. Men det var bare et spørgsmål om tid. Så det, der er ved at ske nu, det er, at Big Tech har forstået, at der er 11.000 datacentre på verdensplan, der inkarnerer det, som vi forstår som internettet. Men fordi, at vi hele tiden skal på TikTok, og vi skal også på MitID, og vi skal også lige bestille billetter til den sidste fede ferie, og så skal vi også ChatGPT, og vi skal bitcoin og alt det andet der, ikke? Så begynder man nu at stable computerne simpelthen så højt, at det ikke er effektivt længere at luftkøle dem, ligesom vi har med en blæser i vores laptop derhjemme. Så det er ikke længere effektivt. Så det, man gør nu, det er, at man vandkøler. Men det interessante med ferskvand i Danmark for eksempel, ikke, det er, at vandboringerne, 90% af alt dansk vand kommer fra grundvandsboringer. Hvem ejer det? Det gør vi. Det er vores. Det er den danske stat. Det er skatteborgerne. Det er os borgere, der ejer vandforsyningen i Danmark. Der kan vi jo godt sige som land, prøv at høre, vand er jo en del af kritisk infrastruktur. Hvis I ikke mag ret den vej, så lukker vi bare for vandet. Så kan Elon Musk og Mark Zuckerberg stå og lade deres kurfyrstelige vand, og så se, hvor langt de kommer med vandkøling der. Altså, det jeg prøver at sige, det er, at hvis vi kigger på den fysiske forudsætning på det, som vi kalder for nettet, så er det jo ikke bare det hele i en stor sky. Den sky har en fysisk forudsætning, og mange af de forudsætninger, som den har, det er vores. Vandforsyning er vores, så vi kan godt trykke dem på maven og sige, hvis I ikke makker ret her, jamen altså, så er der ikke noget vand. Hvem skulle have troet, at det var vandværkets bestyrelse, der ville være demokratiets redningspersoner? Ikke mig. Jeg har i hvert fald dodget den kasserpost i mange år. Det viser bare, at det... Og det betyder jo så i sidste instans, fordi det er, at vi er nødt til at forstå nu, Rødder, at det hele er en del af en stor samlet mosaik. Fordi vandforsyning bliver lige pludselig en funktion... Ytringsfrihed bliver en funktion af vandforsyning. Er I med på den? Altså, lige pludselig, vi tænker det som nogle siloer, der ligger sådan her. Ytringsfrihed er en ting, indholdsmoderation er en tredje ting, vandforsyning er en tredje, elektricitet er en fjerde. Nej, it's the same thing. Det er en del af samme kompleks. Og det betyder, at vi bliver nødt til at forstå den informationsborgende infrastruktur som en del af de systemiske problemer, som verden står overfor. Det er ikke de her afklarede siloer. Det hænger sammen nu. Der er stadigvæk noget af det her, hvor nationalstater, supranationale organer, kanadierne, amerikanerne osv., stadigvæk faktisk har noget hånd i hanke. Og derfor er det farligt, hvis vi bare udliciterer vandforsyning til privat foretagsomhed. Fordi så kan det godt være, at vi mister den mulighed lige præcis. Ikke? Så hvis vi kigger på det på den her måde, nemlig som systemiske problemer, ikke? Så er vi nødt til at tænke i, hvordan har vi tilgået systemiske problemer indtil videre af en vis størrelse. Og den måde, det vi er endt med, det er jo faktisk de FN 17 verdensmål, eller OECD's globale dagsorden, eller World Economic Forums 10 udfordringer til verden. Og hvis I kigger på de 17 verdensmål, så for mig at se, at det allermest visionære af de verdensmål, det er det verdensmål, vi aldrig taler om, nemlig det 17. Det hedder nemlig nye partnerskaber. Det hedder nye partnerskaber for at indfri de udfordringer, der er i de resterende 16. Og det betyder, at privatforetagsomhed, Københavns Universitet som civilsamfundsaktør, den danske stat, EU, de bliver nødt til at gå sammen nu og sige, okay, hvordan og hvorledes kan vi som civilsamfundsaktør til at være med til at løse nogle af de problemer? Fordi det er ikke et problem. Det er mange problemer. Og det er derfor, at jeg synes, altså nu skal jeg nok være med at kongratulere Københavns Universitet for meget, selvom jeg er en frygtelig stolt KU'er, og meget, meget glad for at være her, det er jo, at vi er en civilsamfundsaktør nu. Den viden, som vi producerer,
er en del i at prøve at tage hånd om nogle af de vanskeligheder, som verden står overfor. Der er også grundforskning, det skal vi også have, men vi er også en del af det andet. Og på den måde er vi jo en del af den ligning, der skal være med til at sikre, at den næste generation, at vi efterlader bare den næste generation med en verden, der er bare en lille smule bedre, end den vi fik fra vores forældre. For ellers er det simpelthen bare, det er simpelthen for nedslående, altså. Og så må jeg bare sige en ting, ikke? Prøv at høre her. I informationstidsalderen på ryggen af oplysningstiden, ikke? I informationstidsalderen på ryggen af oplysningstiden, der er det dybest set, hvis jeg bare skulle tjene penge, og jeg var ligeglad med alt andet, så var der 3 brancher, jeg gad at være i. Jeg ville tage folks opmærksomhed, ligesom Big Tech, og så vil jeg sælge landminer og porno. 90% af al båndbredden på nettet, 90% af al båndbredden på nettet, den bruges til porno. Til sammenligning bruges der 1% af bandbredden på nettet til politisk diskussion og debat. Ikke? Den eneste grund til, at vi har internettet, det er faktisk det amerikanske militær. Okay? Så hver gang I uploader en video, så skal vi være glade for, at vi havde det amerikanske militær. Og den eneste grund til, at I kan oplyse jeres sidste nye fede YouTube-video, eller poste et billede, eller en lydfil, eller gå på Spotify, eller hvad det nu må være, man gør, det er, at alle de pakkemekanismer, alle de algoritmer, der står for at pakke data med billede i høj kvalitet og lyd i høj kvalitet, de er udviklet til pornoindustrien. Hvorfor det? Fordi pornoindustrien havde brug for at pakke lyd og data i høj kvalitet meget hurtigt. Ikke? Så hver gang I går på nettet, så skal I lige huske at tale og takke det amerikanske militær og pornoindustrien. Ikke? Det er den eneste grund til, at det kører, som det kører, så friktionsfrit. Ikke? Og det betyder, at i informationstidsalderen på ryggen og oplysningstiden, der er det porno, det er sex, og det er vold, der dybest set kører showet. På den måde, så kom vi fandme ikke særlig langt, altså. Nej, det var ikke særlig meget dur, jo. Og med dette forsøg på at sende os i dur, med en opfordring til at lave nye venskaber og se mindre porno, giv en stor hånd til Vincent Hendricks. Vi har lidt tid, hvis nogen har et spørgsmål, de gerne vil stille Vincent. Tak for en god samtale. Fornøjelse at følge med i. Nu kom du ind på det her til sidst, Vincent, og det er institutioner. For jeg synes, der er noget rigtig interessant, der har været i udvikling over de sidste mange år, og det er netop forholdet til institutioner. Man kan sige, når informationen den ligesom er speedet op, som den er i vores samfund, så giver det også en forståelse, tror jeg, for mange om, hvor hurtigt ting skal ske. Ja. Og institutioner arbejder langsomt og altid bagudrettet, og det er enormt svært at forholde sig til. Derudover så er de ikke særlig stærke identitetsmarkører, som du også kommer ind på. Men jeg ser stadigvæk, at de er vigtigere end nogensinde før, faktisk. Hvordan er det, vi så forholder os til at sikre vores institutioner i det her informationssamfund, som vi har? Er det, at vi skal begrænse, hvordan vores almene debat den kan fungere, og i højere grad skal dikteres af institutionerne? Eller er det at forny og innovere, hvordan de kommunikerer og fungerer? Man kan sige, EU er jo også kommet på Instagram og laver forskellige historier. Sådan det fungerer bare ikke lige så godt, som når Donald Trump han går ud og snakker om, at de spiser hundevel. Eller sådan. Altså, skal de også begynde at sprede løgne, bare for at få noget opmærksomhed? Og så kan de sige, at vi har faktisk vores facts i orden, men det var bare for at fange dig. Ursula på TikTok. Hvad skal der ske, Vincent? Hvordan får vi tiltroen tilbage til de stabile institutioner? Altså, man kan i hvert fald sige følgende her, at vi står så gudskelov et medersted, der amerikanerne gør med hensyn til, hvordan der var ledet til den er til institutionerne. Altså for mig at se, så er det sådan her, at hvad er de demokratiske institutioner tjener et og kun et formål, nemlig at være checks and balances på magtudøvelsen. Og at være, og i øvrigt også på den betragtning, jo i og for sig at være, hvad skal vi kalde det, demokratiets, eller i hvert fald de demokratiske borgers forlængede arm, således at der er en ordentlig forvaltning af vores alt fra kendskærninger til penge i den anden. Og det tror jeg, vi skal dispensere fra på noget tidspunkt. Altså, det vil være super farligt, hvis vi kommer derhen. Jeg plejer at sige om politik, det er svært, det er kedeligt, og det er vigtigt. Altså, og det er derfor, ret beset, hvis du går ned i Folketingssalen og hører, hvad de diskuterer langt mestendels, ikke? Så er det L 176, 177 og lovforslag 178, der vedrører boligbeskatningen i andelsboligforeninger. Ikke? Det er der virkelig ikke meget interesse i for en større offentlig, og det er faktisk jo relativt svært. Ikke? Og det betyder, at det som parlamentarismen ikke skal gøre,
det er, at de skal ikke gå med på den præmis, som er i Besserwisserne, eller tirsdagsanalysen, eller når politik går hen og bliver showbiz, som allerede Neil Postman advarede om i 1985, i den fantastiske bog, kender den der Amusing Ourselves to Death, Public Discourse in the Age of Show Business. De demokratiske institutioner, de skal være kedelige. Og de skal være ukomperbart kedeligt. Der er ikke noget, der tilsiger, at EU skal på Instagram eller WhatsApp eller noget andet. Fordi det, er altså det, som de skal, er noget andet i sidste instans. De skal bibeholde, de skal bidrage til, at borgerne har tiltro til systemet, og ikke være med på showbiz. Politik skal være svært og kedeligt, og det er vigtigt. Slut. Men Vincent, er det så i virkeligheden, er de der institutioner så den friktion, du i virkeligheden efter? Ja, de er i sidste instans en del af den friktion, fordi resten af opmærksomhedsøkonomien og placeringen i den, det skal politikere nok klare selv. De behøver ikke institutionerne til det. Så det, som er institutionernes funktion, det er at være den friktion, således at hastigheden går ned, hvormed vi tager nogle beslutninger, de er til gengæld kvalificerede. Og så skal politikerne, de skal nok finde ud af at lege på TikTok, så længe det passer dem, ikke? Hold institutionerne kedelige. Hvad bare? Hold institutionerne kedelige. Ja. Det synes jeg er en herlig... Det er deres funktion. Ikke at være kedelig, men at blive holdt kedelig. Ja, det tjener de demokratiet bedst. Du har lyttet til Verden forsøgt forklaret. En udsendelse fra Københavns Universitet, udviklet med støtte fra Novo Nordisk Fonden.